Hej og velkommen til Skanderup Efterskole. Slut uge. Det er i dag mandag den 24. Og det vil sige, at slut ugen officielt er skudt i gang. Og i aften står vi på sommerfest. Alle er klar på sommerfest. Det går Søren. Fucking ja, mand. Jo! Ja, jeg er blevet hentet her af Nana, hvor vi skal ind. Hvad hedder i Hjernerup, og få lækker at gå med mig. Ja, og så skal vi ind og have taget nogle billeder af fotoatelier, og så skal vi over i halen, hvor der er noget overraskelse, og så skal vi op og spise det her. Ja. Mega godt. Og mega fucking fedt. Yeah. Yes. Altså Vlak, det der sker nu, det er alle kvinderne, de skal have, de skal have billeder. Ja, det går vildt for sig herude, mand. Er det ikke utroligt, Silas, at de tager billeder? Hold da. Nej, den fokuserer ikke. Nej. Nu skal vi have deres folkedans til nogle funky sange. Det bliver godt. Skal de flæde ud? Hårdt pang.
vi har fundet en vinder. Bedstand i Skanderup 2019 er... Ja, vi har lige lavet Mrs. og Mr. Skanderup, hvor drengene skulle klædes ud som piger, og pigerne skulle klædes ud som drenge. Og så skulle vi gå en rigtig lækker catwalk, hvor vi selvfølgelig vandt. Og ja. Nu skal vi være færdig til jeres. Mop, siger vi bare. Mumme. Så det er for den her gang. Det har været en skide hyggelig aften med masser af dans, is og god mad. Det er ved at være på vej til ved Skanderup Efterskole. Vi har nydt det, og vi håber, at de overgange, som vi skal gå i næste år og alle de andre år, er I nyde lige så meget. Tak fordi I så med, og husk at subscribe og like og ring the bell.